Som ingeniør er man nysgerrig på, hvordan ting i verden omkring en fungerer, og man har værktøjerne til at finde løsninger på de problemer, man kan se. Et sådan værktøj kan være kontrolteori. Kontrolteori er et fag, som bruger matematikken til at styre den fysiske verden og tage kontrollen. Kontrolteori er bindeledet mellem f.eks. det mekaniske og det elektriske i et system. Og uden kontrollen kan selv et simpelt system virke uløseligt. På AU Energy tilbyder vi derfor et spændende oplæg til gymnasieklasser om, hvad kontrolteori er, og om hvordan du kan tage kontrollen over den fysiske verden. Oplægsholderne hedder Emil og Nikolaj, og vi er kandidatstuderende på 8. semester, og vi tilbyder både at komme ud til dit gymnasie, eller I kommer på besøg på universitetet. Vil du høre mere, eller er du og din klasse interesseret i dette besøg, så kontakt os endelig. Vi glæder os til at se jer.